Thomas ved at gøre os klar til at gå tur med hundene, og Milla har fået sin nye juledragt på. I kan lige prøve at se med her. Åh, er I klar til at gå tur? Hvad? Du har også fået en snifnuk-dragt på, Carla, ikke? Og du har fået et rensdyr. Er det Rudolf med en rød tud? Hvad? Hvor er I to fine? Hvad? Skal I ud og gå tur med mor og far? Ja, det skal I. Og Maja og Sofia i skole og SFO, ikke? Ja. Så vi skal gå tur med jer to? Ja. Det kan godt være, at Carla ikke kan lide at være uden, når det er vådt. Fordi Milla, hun elsker det. Milla, hun elsker, når man går tur med en. Hun er ligeglad, om det regner eller sneer. Eller... Ej, det passer ikke. Milla har ikke oplevet sneen nu. Men regn, det er Milla ligeglad med. Jeg er spændt på, hvad de siger, når det bliver snevejr. Så jeg håber snart, det bliver snevejr. Er du glad for at komme og gå tur, ikke Milla? Men Carla... Hun bliver sådan lidt sur. Hun gider ikke rigtig. Nej, altså være glad for at gå. Thomas Selen er altså ved at ryge af hende. Hun gider ikke rigtig gå. Hej Thomas. Carla. Kom så, Carla. Milla vil gerne. Ja, så går vi lige her på æg med Milla. Okay. Og der er så hyggeligt her på æggen. Ej, først tisser Milla, og så skal Carla tisse oven i Millas tis. Ej, hvad er det der for noget med jer to hunden, hva'? Har I en eller anden lille magtkamp? I to. Det kunne være hyggeligt, hvis vi snart fik lidt sne, ikke? Jeg tænkte også på, at vi kunne købe nogle æbleskiver i dag. Amalie og Sofia, de har slet ikke smagt æbleskiver nu. Og vi skal lige over i brugsen og handle, så tror jeg, at vi overrasker dem med æbleskiver, når de kommer hjem fra SFO. Det er også lækkert. Jeg tror, de bliver glade for. Ja, det er det. Så er jeg lige i brugsen. Så. Kan vi vide, om jeg skal have nogle kleine? Ej, jeg tror, vi skal finde nogle æbleskiver. Så fik jeg købt avocado og salat. Vi skal have nogle tacoskaller til aftensmad. Ej, jeg er helt rød og kender det. Det er simpelthen så koldt udenfor, så hvis jeg ser lidt sjov ud, så er det altså fordi, jeg synes, det er lidt koldt udenfor. Jeg skal lige have noget creme fraise. Creme fraise. Fordi vi som sagt skal have taco. Jeg ved ikke, om det er bedst med den her. Det er der måske, selvom der er lidt mere i. Nu tager jeg den. Så fandt jeg æbleskiver. Så bliver Sofia glad. Juhu! Thomas han står lige og venter ude foran brugsen med hundene, fordi vi kan ikke lade hundene stå alene derude, hvis nogen tager dem, så han står lige derude og venter. Nå, med bamse, de har fået det nok, fordi det er ved at være jul. Det er ikke altid, de har så meget legetøj at have, nemlig. Hold da op, jeg er sådan til at se den der lyserøde. Nå, hvad er den sød. Stor 199. Den er også fin, men de har så mange bamser, så nej. Det skal vi ikke have. Det skal vi ikke have. Jeg tror faktisk også, at jeg vil finde et lille stykke chokolade til Maja og Sofia kommer hjem. Jeg tænkte på sådan en julemand. Så er der to slikpinde til hver, når de kommer hjem. Det tror jeg, de bliver glade for. Jeg fandt også flormel i æbleskiverne. Så nu vil jeg bare skynde mig til kassen ud til Thomas. Nå, så kom jeg ud. Undskyld, tog det lang tid, men der var altså kø derinde. Og fryser i. Det var jeg fandt. Julekalender til Amalie, Sofia og Holly. Ja, de var sat ned til 5 kroner eller et eller andet. Så jeg købte 3. Ja, det er jo det her lige, ja. Før vi går ind i det sammen. Så jeg tog, jeg er 3. Ja.
Nå, skal vi gå hjem i varmen? Ja, lad os det. Så er vi hjemme igen. Det var en lidt kold omgang. Jeg glæder mig helt til, vi skal have varme æbleskiver, når pigerne går hjem fra SFO. Men nu vil jeg lige vise Thomas, hvad jeg har købt. Nej, nu kan du lige se julekalenderne ordentligt hen. Ja. Køb den her til Amalie og Sofia, ikke? Og Amalie og Sofia, de må heller få det samme, så bliver de ikke uvenner. Nej, så er der ikke noget slås her. Og så for at holde i denne her, den er også sød. Den er også fin. Og så købte jeg... Jeg købte jo altså ikke så meget. Nej. Jeg købte bare lige snegle. Ja. Salat, du vil lave taco, ikke? Jo. Så købte jeg lige sådan noget her til... til æbleskiverne. Æbleskiverne, ja. Æbleskiverne. Æbleskiverne, ikke? Ja. Og så købte jeg lige sådan to hver, de kan få, når de kommer hjem fra SFO. Og så købte jeg det her til taco. Ja. Hvad er det, du skal lave? Guacamole. Ja, det smager også godt. Ja. Og så kom fræs til aftensmaden også. Det var bare det. Det var også nogle gode ting. Så skal vi lave en kop kaffe og gå og hygge os lidt? Sætte fjernsyn foran pejsen ind, til pigerne skal hentes? Det skal vi. Jeg håber også, I hygger jer. Det er rigtig indendørs hyggevejr, når der er så koldt udenfor. Man håber, I får en dejlig dag. Og vi laver en video senere, når Amalie og Sofia kommer hjem. Tak fordi I så med. Tak fordi I så med.